Og jeg byder her velkommen til forfatteren og foredragsholderen og kursuslederen Per Bruus Jensen. Og selvfølgelig også til lytterne til denne udsendelse om Martinus kosmologi. I den sidste udsendelse beskæftigede vi os meget med, hvordan at man egentlig oplever, hvordan sansning finder sted. Altså det at se, høre, lugte, føle og smage, og hvad det egentlig indebærer. Men der er et begreb, som er lige så vigtigt, nemlig hvem er det egentlig, der oplever? Og hvordan er den person, der oplever, egentlig bygget op? Og så er vi fremme ved denne udsendelses titel, nemlig det levende væsen. I modsætning til, hvad vi normalt beskæftiger os med, når vi siger levende væsener, så er det jo forhåbentlig blevet klart igennem denne serie, og ellers vil det også fremstå i denne udsendelse her, separat, at alt er levende, og at alt derfor er et levende væsen i sig selv, ja, at hele universet dybest set er et levende væsen. Og ud fra denne livsbetragtning, der kommer vi meget hurtigt hen til det, der er gentitlen her, nemlig, hvordan er det levende væsen bygget op? Hvad er et levende væsen som sådan? At tro og kunne forstå, at alt er levende, er jo noget, vi i første omgang må ligesom nøjes med netop at tro og forstå, fordi vi ikke selv kan sanse det. Men Martinus er jo selv den første til at fortælle os, at det kommer vi til. Når vi selv får intuition, kan vi gennemskue livssituationen og se livet bag ved stoffet. Og netop livet er jo åndsvidenskabens begrundelse for ligesom at komme frem, det er at forklare livsprocesserne og dermed hele verdensaltets proces. I det, at selve verdensaltet er et boblende liv. Og så kan man så vende sig til spørgsmålet. I forskellige filosofier hører man om, at der er noget, der hedder selvet, der er noget, der hedder egoet, der er noget, der hedder jeget, og det er alt sammen med store bogstaver. Og så stiller vi så spørgsmålet, hvem er det levende væsen, og hvad består det levende væsen af? Hvis vi nu skulle starte et sted, hvor vil du så foreslå, at vi skulle starte, Per? Skal vi starte med det, der egentlig er opleveren? Ja, det er jo en vigtig side af det levende væsen. Altså nu taler vi jo om det levende væsen i Martinus fremstilling af begrebet specielt. Og der gælder det jo, at han siger, at man kan jo fremlægge sagen på forskellige måder. Man kan tage udgangspunkt i spørgsmålet om, hvad det er, der kendetegner det levende væsen generelt. Og det vil sige, uanset hvad form det har. Fordi hvis vi ser ud på naturen, der omgiver os, så kan vi jo se det, at de levende væsener, de optræder jo i en mangfoldighed af former, og har vidt forskellige funktioner, måder at leve på osv. Altså planter, dyr, og alle mulige forskellige slags dyr osv. Der er jo et hav af organismeformer osv. Og der er noget, der kendetegner dem alle sammen, og det er det, der for det kosmiske livssyn er det centrale, det afgørende kendetegn for livet og det levende væsen. Og det er, at der i alle tilfælde er tale om størrelser, der kan opleve. Martinus definerer jo ligefrem et levende væsen som et noget, der kan opleve. Og så tilføjer han, at det ydermere også et noget, der vil opleve. Og når han bruger den der lidt ubestemte form, et noget, så er det simpelthen for at markere, at det levende væsen bag ved formerne er i virkeligheden en og samme principiel struktur. Dette noget, det henfører til det, han omtaler som det levende væsens kosmiske struktur. Og der gælder det for denne kosmiske struktur, at den er faktisk i princippet ens for alle levende væsener, uanset hvordan de træder frem i stoffet, uanset hvordan de ser ud fra den stoflige side set. Altså det vil sige, ligegyldigt om det er et åndeligt væsen, om det er en kat, eller det er hund, dig eller mig. Eller ja, netop ja, fordi man, det har vi jo været inde på tidligere, at ved siden af alle de livsformer, alle de organismeformer, vi uden videre identificerer som levende væsener, det vil sige dyr, fugle og planter osv., så er der jo en masse organismeformer, som vi ikke uden videre identificerer som levende væsener. Og det kan være sådan noget som atomer og molekyler og små størrelser nede i mikrokosmos, og det kan være planeter, og nu er videnskaben jo så småt begyndt at få øjnene op for, at en planet kan være et levende væsen. Det er det, der går under begrebet Gaia-hypotesen. Men det er jo først noget, der er sket for ganske nylig. Hidtil har man jo ellers ikke anset en planet som for eksempel vores jordklode for at kunne være et levende væsen, men det er den i Martinus fremstilling.
Og dermed har man jo eksempel på et levende væsen, der i form og funktion og sanseevne osv. afviger kolossalt fra det, vi ellers er vant til at opfatte som et levende væsen. Men han går jo videre endnu og taler også om, at hele vores solsystem, det vil sige solen med alle de planeter, der drejer rundt om den, eller svæver rundt om den, at det også er et levende væsen. Og det mælkevejssystem, som solsystemet er en lille detalje i, er i sig selv et levende væsen, bare på et endnu højere niveau. Og sådan er der levende væsener over levende væsener faktisk i det uendelige opad i makrokosmos og nedad i mikrokosmos. Og de er jo vidt forskellige i deres fysiske fremtræden og den måde, de fungerer på. Men bagved denne funktion og bagved denne fremtræden, der er de et og det samme af det samme. Og det er dette et og det samme, Martinus omtaler som det levende væsens kosmiske struktur. Og denne struktur, den er så ens, men samtidig er den for en stor del af sit væsens vedkommende, uden for tid og rum, sådan at man ikke kan omtale den ved dens form, eller dens farve, eller dens størrelse, eller dens indretning. Det er ikke på den måde, man ligesom kan præcisere den, og derfor er man nødt til at gribe til et mere neutralt begreb, og det er der, Martinus har valgt begrebet et noget som løsningen på det problem. Det kan lyde ikke alene noget, men også lidt tåget. Ja, det kan det, men altså, det er jo noget. Det levende væsen er jo noget, ikke? Men det er ikke utryggeligt, som et menneske er. Det er ikke utryggeligt, som en ulv, eller en kat, eller en fugl, eller en fisk. Det er på uendelig mange måder, det kan tage sig ud. Men det er stadigvæk et og samme noget. Og det, der kendetegner dette noget, det er netop, at det kan opleve. Det er genstand for livets oplevelse. Og det er i modsætning til det, der er kriteriet i videnskaben for det levende væsen. Fordi det er jo et spørgsmål om stofskifter og mange andre tid- og rumdimensionelle ting, så er der her tale om noget ganske andet, der kendetegner det levende væsen, nemlig en helt central og speciel funktion, at kunne opleve. Og det var netop det, vi var inde på, sidste gang, og hvis vi giver ret på os selv, så må vi jo erkende, at det at opleve, det er jo det vigtigste for os, for det er jo igennem det, vi får kendskab til, alt det, vi har kendskab til, det, der interesserer os, os selv inklusive, det er jo igennem det at kunne opleve og tænke over det oplevede. Men så kan man jo så sige, at dette noget, som der her skal tales om, og som skjuler sig bag den fysiske form, hvordan er det så indrettet? Og der siger Martinus, at det er indrettet som det, han forstår ved et treenigt princip. Og det vil jeg sige med det samme, det er en ret abstrakt ting at tale om i en mikrofon. Og derfor skal vi nok vogte os for at gå alt for dybt ind på det. Men vi kan jo tale om det på den måde, vi uden videre kender det hos os selv. Først og fremmest så peger Martinus på, at det pågældende noget, det udmærker sig ved at kunne skabe og opleve. Og denne side af det pågældende noget, det kan man kalde selvet. Og dette selv, det taler vi jo om i hverdagen som jeget. Når vi taler om, at jeg går, jeg står, jeg løber, jeg græder, jeg foretager med alle mulige ting, og jeg oplever osv., så henfører vi jo til et eller andet i os selv, som vi dybest set aldrig har set, eller hørt, eller lugtet, eller på anden måde registreret fysisk. Men vi ved bare, at det er der. Fordi vi kalder det noget. Ja, vi kalder det jo noget. Vi kalder det jeg. Og vi ved om det er jeg, at det er det, der er i centrum for det hele. For det er jo jeget, der oplever det. Jeget, der skaber. Og det er det hele taget jeget, det drejer sig om hele tiden. Og hvis man vil gå nærmere ind på spørgsmålet om, hvad så dette jeg egentlig er for noget. Fordi det er jo nemlig sådan, at til trods for, at det er det hyppigst omtalte, der findes i tilværelsen, så ved man mindst om det. Så er det det, man ved mindst om af alt. Ja. Og der siger Martinus jo, at når man jagter det levende væsen gennem den kosmiske bevidsthed, gennem intuitionen, så viser det sig, at jeget for en fysisk betragtning er det mest uvirkelige, der eksisterer. For det er nemlig ikke alene ikke fysisk. Det er ikke materielt i nogen som helst forstand. Det er ikke bygget op af energi. Det er dybest set det mest åndelige, der overhovedet findes. Det er helt immaterielt i sin natur. Og netop fordi, at jeget er af en sådan art, så består der for jeget hele tiden det problem at vide noget om sin egen eksistens. Jeget er en sådan natur, vi skal hele tiden bekræfte, at det eksisterer. Og den måde, vi gør det på i praksis, det er at sætte ting og sager i værk, som resulterer i det, vi kalder livets oplevelse. Når vi oplever, så er det netop den måde, jeget bliver bekræftet på hele tiden. Så den metode, jeg griber til for at blive bekræftet med hensyn til sin egen eksistens, for at jeg overhovedet aner selv eller ved selv, at det eksisterer, så griber det netop til det
mirakel, som vi kalder livets oplevelse. For det er et mirakel, hvis man undersøger det nærmere. Altså det, du siger, er, at jeg har slet ikke nogen kultur. Evne til overhovedet at kunne opleve sig selv, medmindre det sætter noget i scene. Ja, men altså, man skal passe på, fordi det, er, det kan godt blive besvindeligt. Ja. For nu siger du, at det drejer sig om det, at jeg har ikke nogen evne til, men det er jo netop det, der er sagen. Fordi for at jeg overhovedet kan gennemføre det projekt, at blive bekræftet, at bekræfte sig selv. Og det ved vi jo fra psykologien og fra os selv i hverdagen, hvor vigtigt det er, at vi bliver bekræftet på alle mulige måder. Ja, og på rose og for dit og for dat. Du er en god fyr. Ja, akkurat. Vi tænker jo ikke på, at bare det, at vi oplever faktisk hele tiden en måde at blive bekræftet på. Men det er det jo på den måde, at overhovedet enhver oplevelse fører tilbage til jeget. Og får jeget til at erkende, at det eksisterer. For det er jo netop jeget, der oplever alting. Og på den måde bliver jeg selv bekræftet med hensyn til sin eksistens. Ellers ville det være ret dødt. Ja, så ville det være dødt og uerkendt, og ikke vide noget som helst om sig selv. Og så ville tilværelsen jo være et evigt mørke, en evig død og en evig stilhed. Men da jeg jo er sådan en abstrakt, immateriel størrelse i sig selv, så er jeg ved det, som vi her taler om, så er det jo ikke i stand til at gennemføre det, uden at der var noget andet, som det kunne gribe fat i, og bruge som et middel til at gennemføre dette projekt, denne proces. Og det er evnen til at kunne skabe og opleve. Og denne evne, den kender vi så til gengæld noget til. For den eksisterer nemlig i form af det, vi kalder energi. Og det er jo interessant, at hvis man undersøger energibegrebet, som videnskaben kender det, så kendes det jo der som netop evnen til at udføre arbejde. Og det vil sige evnen til at skabe, for det at udføre arbejde er jo at skabe, kan man sige. Så energibegrebet, som videnskaben kender det, og som vi også kender det selv fra hverdagen, fordi vi ved jo, at hvis vi ikke rigtig har energi den dag, så kan vi ikke rigtig udføre noget, så er vi trætte og måske modløse osv. Så selve det fænomen, vi kalder energi, det er jegets evne til at gennemføre netop det projekt at blive bekræftet gennem oplevelsen. Og i det øjeblik, vi her taler om energifænomenet, så er vi over i noget, der har et materielt aspekt, et vist materielt aspekt. Så begynder der lidt ja. Med det abstrakte, fordi vi ved jo, det ved vi jo blandt andet fra Einsteins forskning, at alt det stof, vi taler om, og som vi ser og mærker osv., det er jo i virkeligheden bygget op af energi. Det er jo koncentrationer af energi. Så fænomenet energi, det er selve den substans, alt stofligt er bygget op af. Og det gælder også for det levende væsen med hensyn til det er ud over jeget, nemlig det skabeevne. Det er en energistruktur, og hvis man ser denne energistruktur udefra, så har den form af en eller anden organisme. Og det groveste lag af denne organisme, denne samlede organisme, som jeget betjener sig af for at kunne opleve, det er vores fysiske organisme. Men den er vi i virkeligheden kun et lille eller et mindre organ i en meget større organ i sammenhæng, som vi ikke har kendskab til i almindelighed, fordi den er ikke registrerbar med de fysiske sanser. Man kan ikke se den, man kan ikke lugte den, høre den, smage den, og de fysiske måleinstrumenter, videnskabelige måleinstrumenter, kan heller ikke registrere den, og derfor vil vi være tilbøjelige til at kalde det for en åndelig struktur. Men denne åndelige struktur, som er bag ved den fysiske organisme, og som vi kan takke for, at den fysiske organisme overhovedet fremtræder som levende, denne åndelige struktur er også bygget op af stof, og dermed energi. For stof og energi, det er et af det samme. Det er to sider af et af det samme. Den er altså også bygget op af energi, og i det øjeblik, man går ind på den og undersøger den nærmere, så vil det vise sig, at det er i sig selv en meget kompliceret åndelig organisme, som vores kendte fysiske organisme er en meget grov refleksion af. Men dog på en sådan måde, at ved at kende den fysiske organisme, den måde, den er bygget op, og den rolle, den spiller for os, netop med hensyn til at kunne skabe og til at kunne opleve, så kan man ud fra det slutte sig til, hvordan den åndelige struktur bagved sådan i sit hovedprincip er indrettet. Det er en organisme, og det vil igen sige, at det er et system af organer, fordi ser vi på vores fysiske organisme, så er det i virkeligheden et vældigt mixmax af organer, der er bygget sammen og fungerer på en sådan måde, at vores fysiske organisme kan bruges som redskab og instrument for det at skabe på alle de måder, mennesket nu kan skabe ved alt det, det udfører med sin arbejdsevne og alle de måder, vi kan opleve på.
Det skyldes jo alle de organer, som organismen rummer i sig, og den måde, de spiller sammen på. Og tilsvarende, den åndelige struktur eller den åndelige organisme, der er bag den fysiske organisme, og som sikrer, at den er levende, det er også bygget op af en mængde åndelige organer, der fungerer sammen på en sådan måde, at, og her kommer vi til noget meget vigtigt, at det er muligt for mennesket at videreføre sin oplevelse af livet, også efter at den fysiske organisme går til grunde, går tabt ved den proces, vi kalder døden. I det øjeblik, det sker, så overtager den åndelige organisme bagved alle de processer, der skal til, for at man fortsat kan opleve livet. Men nu selvfølgelig ikke længere i fysiske omgivelser, men i åndelige omgivelser. De åndelige organer, som har sine ligesindede i en åndelig verden, de fysiske organer, som har sin ligesind i den åndelige verden, vil jeg sige, de er jo så beliggende i nogle af de lemmer, som jo er kendt af mennesker, som arbejder med åndelige interesser og lignende, som åndelige lemmer. Og det har Martinus jo beskrevet ud fra tanken om netop den energistruktur, han har fremlagt i de seks grundenergier, som vi har været lidt inde på. Vi har taget en af gangen i hvert rige. Det er selvfølgelig svært for lytterne at huske dem alle sammen og sammensætte dem. Men der er jo også nogle lemmer der. Ja, og der er det jo, der kan man jo se, at den måde, Martinus har set tingene på, at det ligesom er i et lidt andet plan, i en lidt anden dimension, end man normalt gør det, når man taler om de lavpsykiske ting. Aura og lemmer og så videre. Fordi der taler man jo om æterlemmer, om mentallemmer, hvad hedder det? Astrallemmer og så videre, ikke? Mens Martinus jo taler om seks åndelige lemmer, og så kan man spørge, jamen de seks åndelige lemmer, det tror jeg mange er interesseret i at blive klog på, de seks åndelige lemmer, Martinus taler, han taler jo om syv, men det kan vi lige vende tilbage til, de seks åndelige lemmer, Martinus taler om, er det bare andre navne for astrallemmet og æterlemmet og mentallemmet og eller hvad? Er det bare andre navne for dem? Er det i virkeligheden det samme, Martinus taler om som teosofer og så videre? Nej, det er det rent faktisk ikke. Hvis man tænkte sig, at man skulle tale om æterlæme for eksempel, og så spørge, jamen, hvad er så det, se den sammenhæng, Martinus bringer frem, så må man sige, jamen, hvis man så æterlæmet igennem intuitionens briller, som Martinus har set det, så vil man se, at æterlæmet det er bygget op af seks systemer, og hvert af disse seks systemer er repræsentanter for et af de læmer, Martinus taler om. Og det gælder, når vi igen vender tilbage til teosofiens sprog, for eksempel de læmer, man taler om der, uanset hvilket af de læmer, som teosofien taler om, man vil give jagt på igennem intuitionen og de briller, Martinus har haft på, da han så det levende væsen, så vil man kunne se, at hvert eneste af de læmer, teosofien taler om, er bygget op af seks systemer. Og det er disse seks systemer, der går igen i alle de læmer, som teosoferne taler om. Det er disse seks læmer, Martinus taler om. De er den struktur, de er det grundlag, som alle læmer hviler på. Alle organiske fremtoninger. Ja, og i den sidste ende jo også den stoflige verden, altså den fysiske verden. Ja, også den stoflige verden, fordi de kan også, de seks åndelige læmer, Martinus taler om, kan også findes repræsenteret i den fysiske organisme. Og det synes jeg, vi skal vende tilbage til lidt senere. Den rolle, de åndelige læmer spiller i Martinus' fremstilling af det levende væsen, det er, at de er simpelthen omsætningsorganer, omsætningsredskaber for de grundenergier, han taler om, som selve grundlaget for alle de funktioner, det levende væsen kan udfolde. De kan nemlig sammenfattes i følelsesfunktioner, i instinktfunktioner, i tyngdefunktioner, i intelligensfunktioner, intuitionsfunktioner og hukommelsesfunktioner. Alle de funktioner, vi som mennesker kan udøve, de hviler på disse seks grundfunktioner. Alle de processer, vi kan lave, alle de skabelser, vi kan foretage osv., de kan føres tilbage til disse seks grundenergier. Det gælder også for dyr, for planter, for fugle, for kloder, for mikrober osv. Alt, hvad disse væsener kan skabe i den mangfoldighed af arter, de udviser, kan føres tilbage til de seks grundenergier, og disse grundenergier behersker jeget igen ved hjælp af disse seks åndelige læmer. De er så at sige de redskaber, de hænder, som jeg har til rådighed, som jeg kan tage grundenergierne med og blande dem og mixe dem og kombinere dem på de måder, der skal til, for at den og den og den og den skabelse kan lykkes og blive til det, som er jegets intention, som er jegets hensigt og formål og ønske.
Dog inden for nogle rammer også. Inden for nogle rammer, ja. Det, som er kredsløst betonet, ikke? Som er bestemt af, i hvor høj grad det enkelte legeme er udviklet. Vi har jo nemlig talt om grundenergiernes kombination, og det er i virkeligheden, disse kombinationer, de kommer i virkeligheden til syne som et spørgsmål om, hvor meget de enkelte legemer, som jeg har til rådighed, er udviklet fra tid til anden. Altså sagt på en anden måde, at hvis man befinder sig i en bestemt kombinationsmulighed, ja, så vil der, hvor vi for eksempel er, der er vores tyngdelegeme vældig udviklet. Ja, det er kulminerende. Ja, og så vil vores følelseslegeme være en begyndende faktor, der efterhånden vil vise sig snart at kulminere, når vi nu engang opnår at komme længere frem i udviklingen. Ja, følelseslegeme, det er i det, man synes forstår, hvad andet vækststadium. Altså, man taler om to vækststadier, et kulminationsstadium, to degenerationsstadium og så et latensstadium. Og altså, der er mennesket i den situation, at det har et kulminerende tyngdelegeme, og det er jo det, der forklarer menneskets ekspertise i alle mulige dræbende funktioner, som vi jo lige har set praktiske resultater af i Golfkrigen og i mange andre steder før. Så har med hensyn til følelseslegemet og så dermed følelsesfunktion, det er jo det legeme, der skal styre følelsesenergien og omsætningen af følelsesenergien. Det er sit andet vækststadium, og intelligenslegemet er sit første vækststadium. Intuitionslegemet, som er grundlaget for kosmisk bevidsthed og evnen til at se igennem den fysiske virkelighed, det er helt simpelthen latent, og det er jo det, der forklarer, at mennesket ikke normalt er bevidst i sin egen udødelighed, er bevidst i, at det har flere liv, og er bevidst i alle de ting, der tilsammen er løsningen på de gamle, evige gamle filosofiske spørgsmål. Hvor kommer jeg fra? Hvorfor er jeg her? Og hvor går jeg hen? Og hvad er meningen med det hele? Kort sagt, næsten alt det, som Radio Lotus egentlig for handler om. Ja. Netop, ja. Det er jo det, som mennesket, der har sin intuition vækket til live, selv er i stand til at gennemskue og indse på en så klar måde, at det slet ikke er til diskussion. Så er der hukommelseslegemet, det er i sit sidste degenerationsstadium. Det vil folk i radioen sikkert nyde at høre, fordi... Det ved jeg ikke, man lige får med nyde det. De vil nyde det, fordi de vil pludselig høre en forklaring. Nå ja. På hvorfor dog de husker så elendigt. Ja, fordi det er jo en plage, og det kan jeg selv snakke med. Det er jo en plage til daglig, at man ikke kan huske dit og dat. Og man er jo klart underlegen i diskussioner og så videre. Der er man jo klart underlegen overfor... Og mennesker, som husker virkelig godt. Og det kunne jo så tage som et udtryk for, at det er en katastrofe, at vores hukommelseslegeme degenererer mere og mere. Fordi når det er i sit andet degenerationsstadium, så er vejen frem jo ensbetydende med, at det vil degenerere endnu mere. Sådan at til sidst, så når det sit latente stadium, så er der så at sige ikke noget tilbage. Hvordan skal man så klare sig? Der er den finurlighed, at så tager intuitionslegemet over. Og intuitionslegemet, det er jo, som vi har været inde på en tidligere udsendelse, så at sige et sugerør, en pipeline ind til Guds viden om alting. Og i det øjeblik, man kan betjene sig den pipeline, så er der ingen problemer med at have løsninger på alt muligt. Så har man jo svar på alle de spørgsmål, der overhovedet kan stille, fordi svaret er der som et facit lige så hurtigt, man stiller spørgsmålet. Og dermed bliver hukommelsesfunktionen i den form, vi benytter den til hverdag, faktisk overflødig. Der er så meget tilbage, selv i det latente stadium, er hukommelsen jo stadigvæk virksom, trods alt. Og det er lige akkurat nok til at støtte og supplere intuitionslegeme så meget, at mennesket vil fremtræde alt i alt som et overlegent væsen med kosmisk bevidsthed, end det vi kender i dag, selv hos den, der har den mest udprægede klæbehukommelse, klæbehjerne. Det ender altså ikke med, at vi glemmer at gå og glemmer at spise og glemmer at sætte. Nej, nej. Der er sørget for heller ikke, der vokser træerne ind i himlen. De... Der er jo lige intuition eller en... Det er jo noget, som i og for sig er også væsentligt at forstå ved det levende væsen, at vores instinktstruktur, altså hele vores instinktlegeme, og dermed vores evne til at leve efter instinktet, er så degenereret, som det er. Fordi det viser sig jo også i forbindelse med andre begreber, som for eksempel ceremonier og traditioner og andre ting. At vi er ved at forlade de strukturer. Ja, dog må man jo sige, at det at lægge vægt på intellektualitet, og det er jo det, intelligensen danner grundlag for, det at lægge vægt på intellektualitet, er jo egentlig et forholdsvis nyt fænomen. Det har jo hidtil været reserveret en lille elite i menneskeheden, filosofer og... mennesker, der var intellektuelt disponeret uden videre, mens det, man med et forarveligt udtryk kalder masserne, har jo ikke lagt så stor vægt på intelligensfunktionen, men har været tilfredse med, at der var en eller anden rimelig stærk fører, som kunne vise dem vej og kunne anbefale dem de måder, de skulle leve på osv. Og med deres instinkt
som også danner grundlag for det, Martinus kalder flokbevidsthed, det givet dem den fornødne tryghed, der skulle til, for at de så retter sig efter det mere eller mindre, sådan som deres natur nu byder dem. Men man må jo gøre sig klar, at sådan noget som det, vi kalder naturfolk, de lever jo på et meget, meget levende instinkt stadigvæk. Og det her er jo så med, at de ikke baserer deres problemløsninger så meget på intelligensvirksomhed, som på den instinktive fornemmelse af samhørighed med naturen, og det form for samklang med naturen, der gør, at de uden videre er i overensstemmelse med de ting, der skal til for at overleve på disse betingelser. Men i samme øjeblik, sådanne mennesker begynder at få berøring med og bliver fristet til, eller måske tvunget til at begynde at inddrage intelligensvirksomhed og intellektuel virksomhed i deres dagligdag, i deres daglige løsning på problemer, så vil man omgående se, at det går ud over den evne, de har haft til at betjene sig af instinktet og leve spontant og umiddelbart og ureflekteret i overensstemmelse med naturen. Det begynder straks at degenerere og blive en alvorlig sag, som jo typisk fører til kulturkrise for de pågældende mennesker af ganske ordentlig alvorlig karakter. Mange åndeligt interesserede mennesker er af den opfattelse, at det er en stor helligbrøde at, skal vi sige, skaffe disse naturfolk ind i det 20. 21. århundrede, og at vi begår ikke alene en kulturbrøde, men at vi vitterlig skulle se hen til disse mennesker, som betydeligt mere udviklet end os selv. Og det er jo lidt i modsætning til den. Det er meget forståeligt, synes jeg. Ja. Det er jo meget forståeligt, hvis man ser på det som et afmagtssymptom over for de problemer, mennesker står i. Fordi selv med den skarpeste intelligens og hele videnskaben stillet til rådighed osv., så står mennesket over for nogle selvskabte problemer, som det i dag erkender, at det faktisk ikke ser sig i stand til at løse, selvom det mobiliserer alt, hvad der har til rådighed af intelligens. Og så man jo samtidig indser, at man slet ikke ville være kommet i, hvis man fortsat havde levet i overensstemmelse med naturen på instinktive præmisser, sådan som det kendes hos naturfolk, så ville man aldrig være kommet i denne situation. Og derfor er det jo klart, at der opstår et spontant ønske om at vende tilbage til naturen, underforstået, vende tilbage til den samhørighed og harmoni med naturen, som kendetegner instinktfolk. Det er meget forståeligt, så længe man ikke er klar over, ja, indianerne for eksempel, og buskfolkene, og regnskovens folk. Netop, ja. Hvad hedder de? Hottentotter hedder de. Ja, hottentotter. Ja, ja. De folk i Sydafrika, altså de urbeboerne i Sydafrika. Amazonas-indianer og ting. Det, ja. De er jo eksempler på sådanne folk, der lever i overensstemmelse med naturen. Og det er jo samtidig et råb efter en evne, som, altså det er et ubevidst råb efter en evne, der kan træde stedet for det tabte instinkt. For det må man jo erkende, at det er tabt i den forstand, at det er ligesom, der står i Bibelen der med englene med flammesværd, der står og vogter indgangen til paradisets have, for at man ikke kan vende tilbage til det. Det kan man ikke. Når man først har sagt A til intellektet, så må man også sige B og blive ved den vej. Man kan ikke genopfriske instinktet, fordi det er en evne, der er under degeneration, så vil det, at man slipper interessen for den bare kortvarigt, medføre et evigt tab af evnen til at betjene sig af den på en sådan måde, at der er ikke nogen vej tilbage, man må fremad. Og det, der skal træde i stedet for instinktet og løse problemerne for mennesket, ikke alene lige så overlegent, som instinktet har kunnet gøre det, men endnu mere overlegent og vise mennesket en vej frem, hvor det kan hæve hele sit livsniveau i overensstemmelse med hele den teknologi og kultur og alt det, som er blevet resultatet af intellektualiteten til hverdag. Denne evne er intuitionen. I det øjeblik, denne intuition, som er latent hos mennesket i øjeblikket, og som dømmer det netop til den situation, at det enten er afhængigt af instinktet, eller også kommer det i konflikt med naturen, hvis ikke intuitionen bliver vækket til live. Den viser jo, at i det øjeblik, intuitionen kom til live i mennesket, så vil det få en evne til rådighed, som vil på ny dets evne til at bringe sig i overensstemmelse med naturen, men nu på nogle nye betingelser, nemlig på en måde, som var forenlig med det menneske, der har nået til dato, og ikke alene forenligt med det, der har nået til dato, men også forenligt med hele det potentiale af muligheder, der endnu ligger i svøb i mennesket, set i et intellektuelt udviklingsperspektiv. Mennesket har jo nogle muligheder i svøb i sig, som hvis man så dem foldet ud i en vision, ville vise vej frem imod en helt utrolig fantastisk måde at leve på og være på og skabe på og udfolde sig på. Men vel at mærke nu, i modsætning til det, der i øjeblikket gælder, nu i harmoni med naturen.
Fordi det er muligt for mennesket at udfolde hele sit intellektuelle potentiale, hele sit teknologiske mulighedskompleks. Det er muligt at udfolde det på en sådan måde, at det ikke skader naturen, at det ikke bringer mennesket i konflikt med naturen, men at det så at sige vil medføre et løft for naturen selv. Og på den måde vil intuitionen vise sig som den redningsplanke, der skal til for at løse de problemer, som mennesket tror finder sin løsning i en tilbagevenden til instinktet. Der ligger i det her med instinktvæsenet, altså kort sagt indianerne og alle kulturfolkene, som vi altså ikke skal vende tilbage til. Der ligger jo foruden det, at vi kan gøre det, som du klart gav udtryk for kredsløbet og det, man først har forladt, så ligger der jo også nogle andre ting som baggrund for det. Nemlig hvad? Ja, man kan jo sige, at de mennesker, altså naturfolk og så videre, der lever på deres instinkt, og som på det grundlag lever i overensstemmelse med naturen, de lever det jo vel at mærke så på en ganske bestemt måde. De lever jo på naturens betingelser, kan man sige. De kan ikke hæve sig op over naturens betingelser. Man kan jo der sige, at de er underkastet naturens orden på godt og ondt 100%. Og det vil sige først og fremmest, at deres overlevelse, det afhænger af, at de betjener sig af det dræbende princip. De må jo gå på jagt, og de må æde biller og larver og orme osv. Det er jo mennesker på samlerstadiet mere eller mindre, eller på jægerstadium. Og det viser jo, at godt nok lever de i harmoni med naturen, men det er på det dræbende princips betingelser. Ja. Og det er der, intuitionen kommer ind og skaber en helt ny situation på mennesket. Nemlig at sætte det i stand til at finde ud af, hvordan det med sin teknologiske snille og hele det bagland, som det kan resultere i, hvordan det kan leve sit liv, uden at det er underkastet det dræbende princips betingelser. Det vil sige, hvordan det kan leve sit liv på det livgivende princips betingelser. Fordi intuitionen vil vise mennesket, hvordan det kan overleve, uden at skulle benytte sig af det dræbende princip i nogen som helst forhold. Og dermed vil intuitionen i menneskets hånd betyde et løft for naturen derhen, at så er mennesket ikke længere en faktor, der befordrer det dræbende princip i naturen. Og hvis man ser på den rolle, mennesket spiller som dræber i øjeblikket, og som jo simpelthen er af sabotativ karakter, altså mennesket så at sige saboterer hele grundlaget for, at naturen kan overleve, så er det jo på høje tid alene af den grund, at intuitionen træder ind i billedet. Ja, for det er lige ved at nå sit yderstadie. Det er det jo. Og vi kan jo også se det umulige, at mennesket vender tilbage til naturens orden på instinktets betingelser, fordi det ville jo indebære, hvis det skulle bære, at mennesket så renoncerede på al den dræberkapacitet, det har i kraft af teknologien, og det vil sige hele det våbenarsenal, i rifler og hvad jeg ved, de må jo vende tilbage til buer og pil og boosterrør og så videre, sådan at den evne, de har til at dræbe, ikke overstiger, hvad naturen kan bære. Hmm. Og dermed ville der jo ikke kunne leve nær så mange mennesker på jorden, som der gør i dag. Det ville jo betyde en masse død. Og fjernsyn med motorcykler. Jo, men altså, hvis vi bare holder os til det ene forhold, der hedder den daglige føde. Ikke? For ellers ville det jo nok blive motionscyklen, der skulle køre fjernsynet. Ja. Kan jo ikke tåle at fyre kul af og... Nej, men det er jo så et tillægsproblem. Når nu vi ser på de åndelige legemer, for det var jo egentlig dem, vi gennemgik, ja. Så har vi altså disse seks forskellige åndelige legemer. Ja, og der vil jeg godt lige tilføje, at når Martinus taler om legemer, så er det jo utrygtigt ud fra den forudsætning, at det er indforstået, at der er tale om kombinationer af organer. Et legeme, det er jo altid bygget op af nogle organer, større eller mindre, mere eller mindre vigtige i forhold til hinanden. Ja, de er jo vigtige alle sammen for hinanden, men altså... De har hver deres funktion. Og disse legemer, det er ikke bare sådan nogle hylstre, om jeg så må sige. Det er organiske strukturer. De består hver især af masser af forskellige organer, der har hver sin særfunktion. Og hvor disse særfunktioner både er afgørende for den fysiske organismes evne til at holde sig levende og være intakt. Men i endnu højere grad danner grundlag for, at mennesket kan overleve den fysiske død og føre en helt igennem tilfredsstillende tilværelse på rent åndelige betingelser. For det er jo netop i disse åndelige legemer, at de skal have deres kropsudtryk, kan man sige, i den åndelige verden. Ja, netop. De seks åndelige legemer, de danner sig sammen grundlaget for væsentligt fremtræden i den åndelige verden. Den måde, man viser sig for hinanden på i den åndelige verden, den er reguleret af disse seks åndelige legemer. Den er skabt af disse seks åndelige legemer. Og der er det jo... Kan vi fortælle lytterne, at det bliver næsten
i næste udsendelse, at vi kommer til at beskæftige os med disse åndelige verdener, i det vi skal gå de åndelige verdener igennem, set ud fra hvordan vi selv oplever dem efter døden. Men det var sidespring. Lad os vende tilbage til det levende væsens opbygning. Når nu at vi taler om disse åndelige lemmer kontra det, som man ser i ånden, skal vi sige, lavpsykisk evne, så skulle vi måske lige prøve at lave en lille, skal vi sige, forklaring for lytterne. For når nu et menneske med klaverjance, altså aversyn, som er en del af den klaverjante udgave, ser et følelseslegeme eller et tankelegeme, så må vi altså forstå, at det indeholdes i virkeligheden af alle de seks grundenergier, der kommer. Stykket dermed faktisk er de seks legemer, som udgør nogle organer, tilsammen udgør et legeme, som er synligt for disse menneskers sanser. Og der må vi jo sige, at netop de klaverjante eller aversynet er en forgrovet udgave, som ser det samlede resultat af de seks legemer. Man kan jo billedligt fremstille de to måder at se det levende væsen på. Altså, nu nævner jeg teosofferne, for de er jo videreførelse af en elgammel tradition, yoga-traditionen, ikke? Så man kan sige, at de legemer, teosofferne taler om, hvis man skulle fremstille dem i et billede, kontra den måde, Martinus ser det på, så kan man tænke sig, at man i begge tilfælde har jeget som et punkt i midten af en cirkel. Og så kan man tænke sig, at de læger, teosofferne taler om, det er sådan nogle cirkler udenom cirkler, hvor hver cirkel er et af de læger, de taler om. Og hvis man så skulle lægge Martinus' forståelse af den tingene, så skulle man tænke sig, at de læger, han taler om, de stråler ud fra jegets punkt i midten, som egerne i et hjul. Så skulle man tænke sig, at de var ligesom seks eger, der stråler ud fra dette punkt. Og så kan man jo godt se, at alle disse seks eger, de skærer jo igennem alle de cirkler, som teosofferne taler om. Og det vil sige, at hver af disse cirkler bliver delt op i seks sektorer. Og hver sektor repræsenterer det legeme, Martinus taler om. Og på den måde finder vi de seks legemer i hver af legemerne. I netop, ja. Akkurat. Ja. Det var et godt billede for lytteren at lige meditere lidt på. Ja. Disse seks åndelige legemer, som Martinus ligesom har talt om, kunne altså kun ses med intuition. Det må vi lige slå fast. Ja. Og da det jo var hans udgangspunkt for alt, så er det klart, at så danner han ligesom en anden skole, hvis man det kan sige det. Det gør det, ja. Fordi de legemer, som teosofferne kan se, dem kan de jo se med klaverjante sanser. Men det, der skal til for at se ind i legemerne, hvad der skjuler sig bag deres overflade, det kræver en slags kosmisk røntgenblik. Og det er det, man har i kraft af intuitionen, som Martinus har haft den til rådighed. Sådan at man kan se, hvad der skjuler sig inde i disse åndelige legemer, som teosofferne taler om. Og her kan vi jo så referere til noget, vi har været inde på i en tidlig udsendelse. Nemlig, at intuitionslegemet til intuitionsenergien, intuitionssansen, er den mest gennemtrængende af alle sanser. Ja. Og det var jo noget, Martinus gjorde meget ud af, ligesom at beskrive, at man netop med intuitionen kunne få, og frem for alt, at vi alle ville få disse evner, i modsætning måske til de klaverjante evner, som... Ja, men om dem siger han jo, at de vil følge med som en slags tillægsgevinst. Fordi i det øjeblik, intuitionen den træder i kraft, så vil den rive de andre, den vil åbne de andre sanser. For de ligger allerede latent på spring i hjernen i form af forskellige hjernecentre, som hos de fleste mennesker er sovende. Men som nogle få mennesker, dem vi kalder klaverjante eller klaverordiente, eller hvad de nu er, af forskellige grunde har fået vagt til live i et eller andet omfang. Men de er på spring hos os alle sammen, og når intuitionen slår igennem, så vil den også føre en vældig udladning af energi med sig ind i den menneskelige hjerne, og den vil aktivere hjernestrukturen på en sådan måde, at disse latente centre, de vil blive bragt til live, og på en sådan måde, og så hurtigt, at meget hurtigt, så vil et hvert menneske med kosmisk bevidsthed også have rådighed over klærvariance-evnen og klærvariance-evnen. Og så kan man sige, at på et højere niveau, fordi
moralsk set, ja. Er de længere, intellektuelt er de længere, jo, for ellers det er jo spørgsmål, hvordan man udnytter dem. Ja, nemlig, ja. Fordi selve evnen, den er hverken god eller skidt. Nej, det er spørgsmål, hvordan man benytter den, hvilket formål man benytter den til. Og her skulle vi måske lige igen for lytterne sige, at der er to slags af den læme, af den type, hvad skal vi kalde det? Udnyttelse. Ja, nej, ikke bare udnyttelse, men også evne, forstået på den måde, at der er den, der er nedarvet fra det dyriske, og som sporadisk kan fremtræde, inden man har nogen som helst form for intuition, der er brudt igennem eller lignende. Og det er ligesom, kan man sige, holdt ved lige fra gamle dage. Ja, atavistisk med andre ord. Ja, ja, det må du hellere forklare det ord. Nå, jamen atavisme, det forstår man jo. Et anlæg, der bryder frem, som udviklingsmæssigt egentlig er forladt, men som af forskellige grunde kan bryde frem i nutiden. For eksempel et menneske, der bliver født med en hale. Mm. Det er jo en tydelig atavisme, eller en kvinde, der bliver født med en række bryster ned af kroppen. Det er også en atavisme. Og således kan man også energimæssigt set i vores tid, kan man sige, bryde ud med klaviante evner og lignende, som egentlig stammer fra vores gamle vedligeholdte energier. Ja. Der er jo mennesker, som igennem mange inkarnationer simpelthen har vedligeholdt deres psykiske evner og gjort brug af dem på den måde. Ja. Så man kan vel ikke altid tage det som en målestok for intuition? Nej, men altså både og, fordi selve den klaveriante evne, det er dybest set et anlæg ved følelseslægen. Mm. Det er simpelthen en omstændighed ved følelseslægen. Men det, der så er afgørende, det er, hvad den pågældende evne, hvis nu er brugt frem, vil der mærke, hvordan den administreres. Mm. Den kan nemlig blive administreret instinktivt. Og så er den ligesom af atavistisk karakter, fordi så udnyttes den i en rituel og ceremoniel betydning. Magisk betydning, åndemaneri og så videre. Den anden mulighed for at regulere den og administrere den, det er jo netop den intuition, som er jo en side af intellektet. Det er jo den højeste side af intellektet. Så den klaverjante evne kan jo også blive anvendt i en intellektuel sammenhæng. For eksempel er en læge, som skal stille en diagnose. Hvis han har klaverjante evne, så kan han jo få ud det facit, han får via intuitionen, så kan han jo direkte se det bekræftet på den måde, han kan aflæse auraen på det påkaldende menneske. Der kan han jo direkte se det bekræftet. Så der kan man sige, at vi har jo talt om sansning fra neden og fra oven i din tidligere udsendelse. Så der kan man sige, at sådan en læge, der har både kosmisk bevidsthed og klaverjante evne, han betjener sig på et højere niveau af sansning fra neden via sin klaverjance, og sansning for oven via sin intuition. Her spiller sansning for oven og forleden sammen på et højere plan, end vi er vant til hverdag, hvor vi kun kan se almindeligt fysisk, og så tænke over tingene med vores forstand. Og det betyder jo, at sådan en læge, han vil jo kunne komme til et, ikke alene til en diagnose af sygdommen, men også til en løsning på problemet rent behandlingsmæssigt, som er så overlegent, at man kan sige, at der ligger en total helbredelsesmulighed i det. Hvis vi nu skal gå videre i det levende væsens opbygning, så er disse læmer, disse åndelige læmer, som Martinus har givet udtryk for, det er jo nogle læmer, som egentlig styres igen af nogle andre energier, ikke? Ja, det er jo nemlig sådan, at de energi, altså den energi eller det stof, som den åndelige organisme er bygget op af, og det vil jo igen sige de seks åndelige læmer, det er jo i virkeligheden meget flygtige stoffer. Altså ved flygtige, der forstår man jo, hvis man nu tænker sig, at det var fysisk, og man har noget æter, det er jo noget, der fordamper op af flasken på et øjeblik. Ja. Og det forstår man jo ved et flygtigt stof, et stof, der flygter lidt væk. Og det åndelige stof, som disse åndelige læmer er bygget op af, det er i virkeligheden også meget flygtigt. Og det er det, der gør, at væsenet kan kontrollere sin egen form med sin viljeføring. Så man kan med sin viljeføring bestemme, hvordan disse læmer skal tage sig ud i det ydre. At de så inde bag ved den ydre form stadig har deres klassiske funktioner, er jo en anden sag. Men man kan danne formen til på utallige mange forskellige måder. Og det kan man, fordi at selve stoffet, det er bygget op af, er meget let og let bevægeligt og dermed flygtigt. Og det er nemlig så flygtigt, at hvis ikke der var noget ovenover de seks læmer, der holdt dem på plads og holdt stoffet på plads i den organisation, som kendetegner det enkelte væsen, så ville det gå i opløsning på et øjeblik. Omvendt er det jo denne let bevægelighed, der skinner igennem, for eksempel i myten om Valhalla, vikingernes paradis Valhalla,
hvor dagens gerning jo bestod i, at man slog sprog med hinanden, og slog hinanden ihjel for et godt ord, hakkede hinanden til plukfisk osv. Jamen, det gjorde ikke så meget. Og det gjorde ikke så meget, for så samledes man jo hver aften igen om bordet, og så der har vi jo en anden side af det, og så slagtede man jo dag efter dag grisens serinder. Ja. Og spise med, så det var ikke noget problem, for den var der igen næste dag. Og det, der skinner igen, det er på den ene side materiens lidt bevægelighed, men på den anden side, der er en faktor bag ved den, der holder den på plads og sørger for, at den er intakt. For når grisen, serimner og vikingerne ikke gik til i dette bravaderslag, de udfører, så hænger det sammen med, at bagved er der en struktur, som sørger for at få det genopbygget lynhurtigt igen. Og denne struktur kalder Martinus overbevidstheden, og henfører til en syvende grundenergi, som det stof, den er bygget op af. Og det kalder han moderenergien. Og den er moder til de andre? Den er nemlig den energi, som de andre er født ud af, de seks andre er født ud af. De er i virkeligheden udløbere af moderenergien. Og moderenergien, den fungerer igen på en ganske bestemt måde, som sikrer, at denne åndelige struktur, vi er afhængige af for at kunne håndtere grundenergierne i vores daglige færden, dels på det åndelige plan, og dels også her i den fysiske verden. Denne moderenergi, den fungerer på en sådan måde, at disse åndelige legemer, de hele tiden forbliver intakt på den måde, som vi har fået dem udviklet til. For det er ikke sådan, at legemerne ikke kan ændres varigt og stabilt igennem tiden, men det er bare en langvarig og langsom proces. Langsigtet, ja. Fordi det er nemlig en proces, der dybest set sigter mod at ændre ved forholdene i den overbevidsthed, vi nu taler om. På en sådan måde, at forholdene der laves lidt om, og i det øjeblik forholdene der laves lidt om, så har det konsekvenser ned i det, der er nedenunder, nemlig de seks åndelige legemer, sådan at de nu holdes på plads i en ny form, stabilt. Det er jo lidt det samme som med arveanlæggene i organismen. Hvis man laver lidt om på arveanlæggene i organismen, så har det jo konsekvenser for hele organismen. Og der gælder det jo også, at det er jo arveanlæggene, der regulerer, hvordan den fysiske organisme, den tager sig ud, og hvordan den fungerer, hvad den kan osv. Og laver man lidt om på dem, så har det varige følge for det, der er nede under arveanlæggene, resten af den fysiske organisme. Og sådan er det altså også på det åndelige plan. Der er disse arveanlæg bare placeret i den struktur, Martinus kalder overbevidstheden. Og den kan man jo så også stille ind på og se, at det er også en indviklet organisk struktur, men som er så at sige selvbærende ved den måde, modenergien fungerer på. Så er den selvbærende på en sådan måde, at der behøver ikke være noget over den andet end jeget, for jeget er over denne overbevidsthed. Den holder så at sige sig selv på plads ved den måde, modenergien fungerer på. Modenergien, den er jo ret abstrakt. Vi hører om, at den i virkeligheden er moder for de andre og strukturerer og sørger for, at de udtrykker sig igennem nogle lovmæssigheder. Ja, og selvbærende i sig selv. Og selvbærende i sig selv, ja. Men derfor så kan det måske være ekstra klogt at kigge på det, som Martinus har beskrevet som moderenergiens måde at udtrykke sig på. Mm-hmm. Og der har han jo fremhævet 8 principper. Ja, altså man må jo forstå, at når Martinus overhovedet benytter udtrykket energi, så er det jo for at knytte an til en verden, til en form for virkelighed, vi kender til. Og det er jo netop energibegrebet. Og sådan som man kender det, og også moderenergien, det er en evne til at udføre arbejde. Det første arbejde, man kan sige, moderenergien udfører, det er at føde de seks andre grundenergier. Det er jo også et stykke arbejde, det ved alle mødre noget om. Ja, det er sandelig. Det er et arbejde, som moderenergien påtager sig hele tiden, at føde disse seks grundenergier. Det er et stort arbejde, faktisk. Et meget afgørende arbejde. Og samtidig udfører moderenergien en række andre arbejder, som er vigtige for netop det levende væsens evne til at opretholde en organisk struktur, der er nede under det niveau, som moderenergien arbejder på, og som Martinus jo kalder overbevidstheden. Og det, der er nede under overbevidstheden, det kalder han jo af samme grund underbevidstheden. Og derved kolliderer han jo lidt med et begreb, man kender i psykologien, hvor man underbevidstheden nærmest forstår det, man ikke rigtig har klart for sig, og ikke rigtig er bevidst i. Ubevidste tanker. Ja, netop, ja. Og der er det, som psykologien kalder underbevidstheden, det kalder Martinus direkte ubevidstheden, eller det ubevidste område. Ja. Så han opererer altså med overbevidstheden, underbevidstheden og det ubevidste område. Og det ubevidste område, det er i virkeligheden et område af underbevidstheden. Moderenergien, hvis vi skal tale om andre ting, som moderenergien udfører, end det at føde de seks andre grundenergier, så kan man, Martinus gør det på den måde, han siger, at moderenergien udløser en række funktionsprincipper, der udfolder sig i underbevidsthedens område, altså i det område, de seks andre grundenergier, de danner.
For det er jo ikke nok med at føde disse seks grundenergier. De skal jo også bringes til at udføre det arbejde, som er nødvendigt for, at jeget hele tiden kan blive bekræftet gennem oplevelse. Det er jo det, det handler om. Det er, at jeget skal bekræftes gennem oplevelse. Og når jeget overhovedet beskæftiger sig med hele dette menageri af læme, organer osv., så er det simpelthen for, at det skal der til for, at det kan lade sig gøre. Det er meget enkle, at jeget bliver bekræftet. Det kræver et så stort apparat og så stort menageri, som vi her taler om, med overbevidsthed og underbevidsthed osv. Og en side af sagen er netop nødvendigheden, at underbevidsthedsorganerne bliver fastholdt i en bestemt struktur, til trods for, at materien der er så let og luftig, som den er. Og det er en af de roller, som moderenergien også udfører. Det er foruden at føde grundenergierne, også sørge for at strukturere dem efter nogle bestemte principper. Og det er disse principper, Martinus omtaler som kosmiske skaberprincipper. Og et meget vigtigt kosmisk skaberprincip i den sammenhæng, det er jo det, han kalder talentkerneprincippet. Og vi har jo en tidligere udsendelse talt om talentkerner, og har jo herved forstået nogle små programmer, nogle små funktionsprogrammer, der på et automatisk grundlag sørger for at varetage en eller anden arbejdsfunktion. Og det er interessant her at se sammenhængen mellem energibegrebet og arbejdsbegrebet, ikke? Vi kan tale om den som en slags åndelige gener. Ja, det kan man nemlig. Det er en slags åndelige gener, som netop holder en bestemt struktur på plads. De seks åndelige lemmer, dem har jeg jo omtalt som kombinationer af organer, og alle disse organer, de er jo hver især i sin form og med sin indretning og så videre, og hver eneste organ, bag hvert eneste organ, er der mindst én talentkerne, hvis ikke flere, som sørger for med moderenergien som grundlag at opretholde dette organ og dette organ og dette og dette og hele det mylder af organer, som for eksempel et menneske har til rådighed i sin åndelige struktur. Ligesom det mylder af gener, der er i den fysiske struktur for at holde rede på alle de organer, der er der. Lige præcis. Og disse gener er i virkeligheden bare forlængelser af talentkernerne. Det altså, vi taler om de åndelige. Det er talentkernernes forlængede arm. Det er generne. Ja. Talentkerneprincippet, det er jo et princip, der så opretholder en mulighed for hvad? For opbygning og nedbrydning, kan man sige det? Ja, så det opretholder jo først og fremmest en organisk struktur. Og den organiske struktur, den kan jo så gøres til genstand for en række påvirkninger. Og det kan jo være altså opbygning og nedbrydning af lokale områder, for eksempel. Og det kan være det at skabe forskel på dit og dat. Altså, Martinus taler for eksempel om kontrastprincippet. Og derved forstår han jo dette, at virkeligheden ikke bare er et fedt, om jeg så må sige. Man udmærker sig ved en masse forskellige modsætningsforhold. Og den sande ansvarlige faktor bag disse modsætningsforhold, det er kontrastprincippet. Og her vil jeg godt med fare for, at det måske går hen over hovedet på lytteren, så vil jeg lige gerne nævne noget, som jeg synes er vigtigt at bringe frem, fordi det kaster lys over, hvor dybt rent erkendelsesteoretisk Martinus arbejde går. Fordi han siger, hvis vi taler om virkeligheden, så er grundlaget for virkeligheden, det er det immaterielle jeg. Og det immaterielle jeg har dybest set kun sig selv at tage af, når det drejer sig om at bygge alt det op, der skal til, for at det bliver bekræftet. Energi og modenergi og alt det, vi har talt om. Og det første, jeg ikke må gribe til, det er netop at benytte sig af kontrastprincippet. Og det vil sige, skabe ud af sit eget ensartet væsen, skabe en modsætning til det, nemlig alle de forskellige kontraster, vi kender. Og derfor udmærker kontraster ved, at de består af modsætningspar, lys og mørke, ondt og godt, osv. osv. Hvis man ser den verden, vi lever i, så er det modsætningspar alt sammen. Og disse par, hvis man sætter dem sammen, så ophæver de jo hinanden. Og tænkte man sig, at alle modsætningspar ophæver hinanden, så vil vi få et eller andet tilbage. Og hvad er det? Det er jeget, som det er i sig selv. Så bag modsætningsparerne er jeget, og modsætningsparerne er det kamuflerede jeg. Og det synes jeg faktisk er genialt. Men det ser vi jo for eksempel i taoismens mærke, ja, yin og yang, akkurat, ja. Hvor at det fremtræder som et symbol på livet selv. Ja, netop, ja. Og det er jo sandheden for livet selv, det er jo jeg. Ja. Og jeg er jo Tao. Ja, og Tao, det er stien, det er bare det er oplevelsen. Ja, ja. Men det der, at det udtrykker sig ved de to modsætninger, og er dermed en komplementær helhed, nemlig jeg. Så er det jo også uadskilleligt, og dermed beviset på, at det ikke kan lade sig gøre at skille det. Netop ikke, nej. Og det er jo det, man så ville se bekræftet, hvis man gik ind
Og den fremstilling af det levende væsen, som Martinus har i sit træning i princip, og det vil jeg ikke så gerne indlede på lige nu i hvert fald, fordi så kommer vi for mange meget abstrakte ting på hinanden. Men altså, vi ved jo, når vi kigger ud i den verden, vi lever i, og som vi kender der, så ser vi jo, det er jo modsætninger, og modsætninger, og modsætninger, alt muligt. Fordi hvis ikke der var modsætninger, så kunne vi jo ikke sanse noget som helst. Altså, at skrive på en hvid tavle med hvidt kridt, uden at der er noget som helst kontrast i det, det vil jo ikke have noget som helst formål, det kan man jo ikke læse. Og sådan er det med alting. Hvis ikke der er ondt, så kan man jo heller ikke virkelig værdsætte det gode. I det hele taget er det onde jo i meget høj grad holdepunkt for vores orientering med hensyn til alting. Og det er jo bare en anden måde, kontrastprincippet virker på. Og sådan er hele... Det må du heller lige uddybe det der. Ja. Hvad mener du med det? Jo, altså, man kan jo sige det meget groft, at hvis ikke at man kender til det til onde og til smerten osv., så vil man jo heller ikke forstå at værdsætte det gode og sætte pris på det på den måde, som der nu er mulighed for. Og det her er så med, at man er nødt til at opleve det ene på baggrund af det andet, og det gælder jo overhovedet alt. Man er nødt til at have en baggrund for enhver eneste oplevelse, man er udsat for. Og denne baggrund sørger kontrastprincippet for, ved at sikre, at alting der er modsætningsforhold til hinanden. Og det er simpelthen en måde at organisere de seks grundenergier på. Og denne måde er altså netop moderenergien ansvarlig for, gennem udløsning af det princip, Martinus kalder kontrastprincippet. Som for eksempel også kan vises i kulminationen af en grundenergi og latin. Ja, også det. Det er jo eller bare en simpel bevægelse. Og det at udføre en bevægelse, det er for kontrastprincippet til at virke. Fordi der skabes hele tiden en ny situation. Fordi lad os sige, det er et geværpositiv, der skydes af. Men bare det, at det ændrer position i den omverden, det er i, gør, at der skabes en ny situation hele tiden. Og det vil jo ikke mindst markere sig, når det rammer sit mål. Men også på vejen til målet laver det verden om hele tiden. Og sådan er det med hver eneste bevægelse, at det laver hele tiden verden om. Og dermed fungerer kontrastprincippet alene på grund af bevægelsen. Kontrastprincippet leder os jo videre frem og automatisk til det næste princip. Ja, det er fordi disse principper, som jo alle sammen er udtryk for måder, som moderenergien arbejder på og udfører arbejdet på, de griber jo ind i hinanden gensidigt. Og det betyder jo også, at man i fremstillingen af dem ligesom kan gå fra det ene til det andet ved at vise, hvordan de har sammenhæng med hinanden. Og et naturligt skridt vil her være at gå fra kontrastprincippet til kredsløbsprincippet, som jo er det princip, der giver sig udtryk i alle de former for kredsløb, vi kender. Og det kan være jordens vandring omkring solen, der jo skaber årets kredsløb med dets fire hovedstadier, sommer, efterår, vinter og forår. Og det kan være dagens kredsløb, som jo er betinget af, at kloden roterer rundt om sin egen akse i forhold til solen, altså så den vender forskellige sider til solen, og hvorved man jo igen har fire stadier, man kan tale om, nemlig morgen og formiddag og middag og aften. Og det kan være livets løb, som vi kender det med barndom og ungdom og manddom og alderdom. Det er jo også et kredsløb, der sluttes. Og hvis man opholder sig ned ved dette kredsløb, så kan man jo se, at der hvor sådan et kredsløb i menneskets tilfælde får lov til at fuldbyrde sig ud i sin yderste konsekvens, ja, der er det jo faktisk sådan, at mennesket ender der, hvor det starter, at det kan ikke klare sig selv med selv sine mest elementære funktioner og spise og holde sig ren osv. Det viser jo klart kredsløbsprincippet i dets yderste konsekvens. Og der findes jo masser af forskellige kredsløb. Man taler om biorytmer og alle mulige forskellige. Der er jo masser af kredsløb. Blomster spiger op og sætter blade og sætter blomster og bliver til frø og vender tilbage til jorden som frø, der spiger op osv. Og jamen, det er jo, altså, der er jo utallige kredsløb. Der er et, vi har talt meget om her i denne her serie, nemlig det, som Martinus benævner som spiralkredsløbet, ja, som jo faktisk indeholder netop kontrastprincippet, nemlig ja, indvikling og udvikling. Ja, netop, ja. Og det er jo nat og dag i forhold til hinanden. Nat og dag, ja. Og hvor vi så er i materien og uden for materien. Der har jo også været i kontrastprincippet, ligger jo også et begreb, som mange mennesker kender, hvis jeg lige kort må vende tilbage til, det er nemlig sult- og mættelsesprincippet. Ja, netop. Det er jo noget, vi kender fra vores dagligdag meget. Ja, netop. Og det er jo også meget faktisk dybt igen, fordi det er en del af kontrastprincippet. Det er en del af kontrastprincippet, men det er også en del af kredsløbsprincippet, fordi det er jo det, der tvinger kredsløbet til at fuldbyrde sig. Det er jo væsens egen søgen efter tilfredsstillelse for den sult, det har.
Og ud af den sult, der tilfredsstilles som mættelse, opstår der en ny sult, som så kræver nye tiltag for at blive mættet osv. Og på den måde så medfører kontrastprincippet via sult og mættelsestilstandene, at kredsløb de bliver fuldbyrdet. Og i og med at kredsløb bliver fuldbyrdet, så bringes bevægelse også til udførelse, fordi et hver kredsløb er jo en form for bevægelse. Og dermed bringes et andet princip ind i billedet, nemlig bevægelsesprincippet, der ikke er uvigtigt, eftersom det, der er virkelighedens grund, det er som sagt jeg'et. Der er en stilhedens verden, en immateriel verden, men ud af denne verden frembringes der ikke desto mindre en modsætning, nemlig det fænomen, vi kalder bevægelse. Og der ved vi jo også fra hverdagen, at bevægelse findes i utallige forskellige variationer. Alt, hvad vi selv foretager os, sker jo gennem bevægelse. Ser vi her på fjernsynet, så er det jo et eneste mylder af bevægelser. Dels på skærmen, og dels bag ved skærmen, og dels som frembringer skærmens billeder osv. Det er jo, jeg husker ikke, hvor mange gange et punkt er far hen over skærmen i sekundet, men det er jo i hvert fald en utrolig intens bevægelsesfunktion. Jeg tror, det er 278.000. Ja, det kan jeg. Ja, nej, det er vist punkterne for. Ja, det er muligt, ja. Hvis vi tager stoffet, jamen så når det overhovedet er så fast og massivt og synligt og håndgribeligt som det er, så er det jo takket være bevægelse, fordi disse små elektroner, der virvler rundt om atomkernerne, de bevæger sig jo netop med lynende hast. Jeg mener, at Bohr har beregnet, at brintatomet ene elektron, den virvler 6.000 millioner milliarder gange rundt om kernen i løbet af et sekund. Så det er noget, der går hurtigt, og det er altså under omstændighed af bevægelse. Og det gør jo, at denne brintelektron, den er så at sige alle steder på en gang. Og det er med til at forklare, hvorfor stoffet er så tilsyneladende massivt. For i virkeligheden er det meget luftigt, når det kommer til stykket. Det er takket være bevægelsesprincippet, der er begrundet i sult- og mættelsesprincippet, der igen er begrundet i kontrastprincippet, som fører til kredsløbsprincippet, der udtrykker sig gennem bevægelse. Sådan griber principperne ind i hinanden. Takket være, at der er talentkerneprincip, der sikrer, at der er en organisk struktur til rådighed, der er stabil nok til, at jeg kan bruge den til at håndtere grundenergierne med og skabe i materien osv. Og at kredsløbet skabe kredsløb osv. Det er jo, altså, det er jo det, der har fascineret mig ved Martinus' kosmologi, at det på den ene side er uhyre enkelt, men samtidig så viser det, hvordan dette enkelte kan være ophav til den uhyre komplicerede verden, som vi lever i. Når man nu for eksempel tænker på stoffet, som vi kender det, det er bygget op af tre partikler, hverken mere eller mindre. Elektroner, protoner og neutroner. Disse tre partikler er nok til at skabe hele den materiemangfoldighed, som vi kender. Det er utrolig enkelt og fantastisk omfattende. Og sådan gælder det også de ting, Martinus lægger frem i sin kosmologi. I sit grundlag er det fantastisk enkelt, men den måde, det kan bruges på og bliver brugt på af jeget, er fantastisk omfattende og kompliceret. Og er så rigt på muligheder, at det er muligt for jeget at skabe ny livsoplevelse for sig selv i al evighed. Akkurat som det har gjort det i al evighed. Det er ret fantastisk. Ja, inden vi nu besvimer. For det er fantastisk. Det er jo perspektivet i det. Ja, det var nemlig det, jeg ville frem til. Der er et princip mere. Ja, der er et princip mere, som giver sig udtryk i det fænomen, vi kender som perspektivvirkninger. Og det er jo helt banalt, når man står og kigger på sæt jernbaneskinner, der forsvinder i et punkt i horisonten. Der ved vi jo godt, at det er en illusion, vi er vidne til, fordi hvis det var, som det ser ud til, så ville toget jo være ildefarent, medmindre det også blev mindre rent faktisk efterhånden, ja. Som det kryber derudaf. Og det ville jo ikke være rart for passagererne, der er inde i det. Nej, kort og godt, vi ved jo godt, at det er en illusion. Og denne illusion kender man jo godt lovende for her på det fysiske plan. Men Martinus siger, at den ansvarlige faktor bag disse love, det er det, han kalder perspektivprincippet. Og at perspektivprincippet i virkeligheden er ansvarligt for alle de forskellige størrelsesforhold, der eksisterer i tilværelsen. På alle de planer, man kan tænke sig. Og det er jo ikke mindst ret vigtigt, hvis man ellers så vil en ærter og alfetårne jo være det lige store. For så vidt, ja. Og dermed kan man så se, at perspektivprincippet er med til at begrunde og muliggøre, at kontrastprincippet fungerer rent faktisk. Fordi det udtrykker sig jo netop gennem modsætningsforhold. Og det er igen afhængigt af forskellige størrelsesforhold. Fordi hvis nu for eksempel vi tænker på rødt og gult i forhold til hinanden, jamen rødt og gult eller rødt og grønt, det er jo et spørgsmål om lysets bølgelængder, og dermed visse størrelsesforhold, der gør sig gældende, og som vi aflæser som rødt eller gult eller grønt eller blåt.
Så kontrastprincippet er afhængig af perspektivprincippet og afhængig af bevægelsesprincippet, fordi lys er jo bølger, der bevæger sig lynende hastigt igennem rummet. Og når man tænker på, hvor afhængig vi er af lyset for overhovedet at se og opleve og erkende den virkelighed, som den fysiske verden er, ja, så kan vi jo også der se vores afhængighed af de mange principper, der spiller sammen og frembringer den verden, vi kender. Men det gælder jo her, at hvis man tænker sig, at man med intuitionen kunne sammenfatte alle disse princippers måder at fungere på og arbejde sammen på, så vil man gennemskue, at det hele er en stor illusion. Og det har man jo vidst i lange tider inden for hinduistisk tradition. Der kalder man det jo Maya-slør, eller Shivas dans. Og det er det jo i virkeligheden til syvende og sidst. Det er jo en stor illusion, det hele. Men den er så genialt frembragt, at det bogstaveligt talt er umuligt at gennemskue den fuldt ud. Og det må man jo sige, at videnskabens resultater til dato er et vidnesbyrd om. Når man tænker på, hvad der er sat ind af ressourcer på at nå frem til en forståelse af den fysiske virkelighed, vi lever i, så må man i dag erkende, at man er dybest set længere fra målet, end man nogensinde har været, til trods for al den viden, man sidder inde med om detaljerne. Man kan også sige, at jeg virkelig har brug for perspektivets princip. For kors, hvor ville det være kedeligt, hvis det alt sammen var lige stort, nemlig uendeligt? Jamen, så kunne kontrastprincippet jo ikke virke. Så var der jo ikke noget at opleve. Så ville jeg, at det kunne blive bekræftet. Så det er at gøre en dyd af nødvendigheden, at perspektivprincippet det fungerer. Det er simpelthen nødvendigt for, at kontrastprincippet kan komme til at fungere, for at bevægelsesprincippet kan komme til at fungere, for at talentkerneprincippet, ja, simpelthen for, at alle de andre principper kan komme til at fungere. Og det er i virkeligheden, hvis man undersøger sagen nærmere, så er det ligegyldigt, hvad for et af disse principper, vi tager udgangspunkt i, så vil man se, at det er afhængigt af alle de andre principper. Martinus taler om 8 hovedprincipper og 11 variantprincipper. Ja. Og hvis vi lige tager hovedprincipperne, så er det jo... Ja, vi mangler nemlig et par stykker. Ja, vi mangler polprincippet, ja. Som er ansvarlig for hele det seksuelle aspekt, vi har været inde på tidligere. I de sidste 2 uger. Ja, og som er også er ansvarlig for hele fænomenet afsendelse og modtagelse af energi. Det finder jo sted i mange forskellige forhold i verden. Det var jo polprincippet, og så er der jo talentkerneprincippet og kontrastprincippet og bevægelsesprincippet og perspektivprincippet. Og kredsløbsprincippet og bevægelsesprincippet. Det er de 8 hovedprincipper. Nej, du sagde bevægelsesprincippet 2 gange. Nå, det. Ja, fordi der er nemlig et enkelt, vi mangler, som ligesom nok skal forklare os det ekstra. Det er jo verdensgenløsningsprincippet. Nej, det er et af variantprincipperne. Nej, det vi mangler, det er stop for livsenhedsprincippet. Ja, undskyld, det er rigtigt. Og det er jo det, der sikrer, at al verdens stof og energi er delt op i kvanter i enheder. Sådan er et hver organisme jo sådan en enhed. Din organisme og min organisme. Og der viser det sig også, hvis man undersøger den fysiske virkelighed til bund, så er den gennemført bygget op af enheder. Selv den såkaldte frie energi, som elektromagnetiske bølger, som lys og radiobølger osv., at hvis man undersøger det nærmere, så er de også delt op i enheder eller i kvanter. Så dette stof- og livsenhedsprincip, der altså simpelthen kommer til udtryk på den måde, at stoffet er delt op i portioner, det er også gennemført til stede i naturen. Nu siger du livsenhedsprincippet. Ja, altså ved en livsenhed forstår Martinus jo et levende væsen. Og det definerer han jo igen som et noget, der kan opleve, eller et jeg, der kan og vil opleve. Og eksemplet på det, det er jo os selv og alle andre levende væsener. Vi kan genkende som levende væsener. Men derudover også en uhyre skare levende væsener, vi ikke uden videre kan identificere som levende væsener. Som for eksempel vores jordklode, vi lever på. Eller de atomer, vi er bygget op af. Eller det mælkevejssystem, vi lever inde i med jordkloden. Det er opfatter Martinus også som en livsenhed. Så snart en stofenhed viser sig at kunne opleve, være genstand for oplevelse, så er det ikke alene en stofenhed. Det er en brosten jo for eksempel. Så er der også en livsenhed. Det er en brosten ikke. Den er så, hvis man vil se nærmere på det, så er den en vældig koncentration af mikrokosmiske livsenheder. Ja, den skal vi nok lige have forklaret. Ja, fordi alle de små atomer, som brostenen er bygget op af, de er levende væsener. De er ved at se genstand for livsoplevelse, efter man Martinus oplyser. Det kan vi jo ikke uden videre konstatere. Så der må vi altså så tage ham på ordet indtil videre. Og på den måde er brostenen jo en vældig koncentration af levende væsener. Men selv er brostenen ikke genstand for en brostens oplevelse af livet. Nej.
Og det er sådan set meget vigtigt, fordi det, er, jo, det er jo der, hvor det skiller lidt. Ja, det er rigtigt. Fordi vi skiller jo også brostenen ad. Jo, det er det ene, og det andet det er, at vi kan jo bare se på os selv i en situation, hvor vi til den ene tid er en livsenhed, og til den anden tid er bare en stofenhed, nemlig efter døden. For før døden, der er vi en livsenhed på den måde, at vi gennem den fysiske organisme, der jo i sig selv er en stofenhed, der kan vi opleve livet og fremtræde som levende væsener. Når døden er indtrådt, så kan denne organisme ikke opleve mere, så har jeg trukket sig ud af den, og så er den ikke længere repræsentant for et levende væsen, den er et lig, og som sådan er den en stofenhed. At der så inde i denne stofenhed er mikrovæsener, der er levende, det er en sag for sig. Men dermed er organismen på linje med brostenen, der også er en vældig koncentration af levende væsener, uden at brostenen i sig selv er et levende væsen. Men det, at al verdens energi og materie er delt op i disse enheder, hvoraf nogle er levende og andre tilsyneladende ikke er det, det er dette stof- og livsenhedsprincip ansvarligt for, som også er en af de måder, moderenergien arbejder på. Det føres jo frem til en slags oversigtskort, et jeg, en overbevidsthed, en underbevidsthed. Tallet 3 ligner umiskendelige. Faderen, sønnen, helligånden, noget med et eller andet. Der er ligesom noget, der klinger, som lyttes til i adskillige filosofier og lignende. Ja. En slags træning i princip, men det er vel ikke helt den samme måde, Martinus ligesom, sådan fortæller historien på. Nej, det er det ikke. Og det må jeg jo nok sige, at til trods for, at det er min kæphest, så er det nok det, jeg er mest betænkelig ved at lægge frem i en radioudsendelse. Ja. Fordi kære lytter, pas på. Det er jo svært at holde fast i ord og begreber. Det må man nok erkende. Men det, til gengæld er det uhyre spændende at beskæftige sig med, hvis man får færden af, hvad det handler om. Filosofisk, ja. Netop, ja. Men kort og godt, hvis nu vi fremstiller det levende væsen, sådan som vi har talt om det, så kan man sige, at vi har øverst jeget. Nede under jeget har vi overbevidstheden, der er bygget op af moderenergi. Og i denne overbevidsthed, der har vi alle de talentkerner, som er en konsekvens af talentkerneprincippets virksomhed. Og tilsammen danner disse talentkerner grundlaget for det enkelte jegs skæbne, det enkelte levende væsens skæbnedannelse. Og derfor kalder Martinus også hele dette vældige område af talentkerner for skæbne-elementet, fordi det styrer i virkeligheden skæbnedannelsen. En del af skæbnen er jo den fremtræden, man har, både på det åndelige plan og på det fysiske plan. Og under skæbne-elementet, der har vi så resultatet af skæbne-elementets virksomhed, og det er hele den organiske struktur, den hele den organiske opbygning, der jo både er et spørgsmål om, hvordan vi tager os ud for hinanden indbyrdes, og spørgsmål om, hvad vi kan præstere over for hinanden, altså hvad vi er i stand til selv at skabe og udføre og opleve. Så under skæbne-elementet, der har vi altså den organiske struktur, først dens åndelige område med de 6 åndelige legemer, og det er jo instinktlegeme, tyngdelegeme, følelseslegeme, intelligens, intuitions- og hukommelseslegeme, hvor disse navne jo henfører til, at hvert legeme er et omsætningsredskab for den tilsvarende grundenergi, sådan at jeg kan håndtere grundenergierne og bruge dem overvejet og overlagt i sin skabelse. Og nedenunder, som det groveste område i Martinus' fremstilling af det levende væsen, der har vi så den fysiske organisme, for så vidt væsenet overhovedet har tilknytning til den fysiske verden. For det ved vi jo fra tidligere udsendelser, det har det ikke altid. Rejsen igennem spiralkredsløbet fører jo i perioder væsenet frem til en ren åndelig tilværelsesform, og der har det jo ikke nogen tilknytning til en fysisk organisme. Det er faktisk der er det største område. Det er det største område overhovedet. Ja. Der har det kun sin åndelige organisme at tage vare på og bruge, men den er så til gengæld også utroligt meget mere omfattende end det, den er i øjeblikket, og det, den fysiske organisme er i øjeblikket. Den fysiske organisme har også de 6 grundenergier i sig, ikke? Den har de 6 grundenergier i sig på en bestemt måde, fordi hvis man tænker sig, at man kunne gå langt nok ned i mikrokosmos, i organismens mikrokosmos, det vil i virkeligheden sige ned under det plan, som de elementarpartikler, den er bygget op af. Hvis man kunne gå ind i disse elementarpartikler, så vil man se, at de verdener, der er derinde i, de er styret af grundenergierne. De er styret på sådan måde, at i nogle organiske områder af kroppen, for eksempel huden og muskulaturen, der er disse indre verdener primært styret af instinktenergien. Mm-hmm. Man kan sige, at det er instinkt-mikroverdener. I andre områder, for eksempel tarmen og maven og fordøjelsessystemet som helhed,
der er det tyngdenergien, der er den dominerende inde i disse mikroverdener. Mm, det dræbende princip. Det er med det dræbende princip, og det er meget relevant i os for, at det er jo netop dræbersystemet i os par excellence. Og hvis man går ind i blodet, åndedrætssystemet og blodkredsløbet, så vil man der møde følelsesenergien som den dominerende. Går man ind i centralnervesystemet og sanseorganerne, så er det intelligensenergien. Går man ind i det endokrine kirtelsystem, så er det intuitionsenergien. Og går man ind i negle, hår, altså de mineralske områder i organismen, skelettet ikke mindst, så er det hukommelsesenergien, der dominerer disse mikroverdener der dybt nede. Så når du siger dominerer, så skal vi hele tiden holde os for øje af alle seks grundenergier? Alle grundenergierne er til stede, men den grundenergi, vi taler om, den er altså dominerende over de andre. Så på den måde hviler også selv den fysiske organisme dybest set på grundenergierne som grundlaget, som basis. Og det er selvfølgelig derfor, Martinus bruger det udtryk, grundenergierne. De er grundlaget for al materiel opbygning. Det er jo en måde at fremstille væsenet på, altså med dette jeg øverst oppe, og så ned under skæbneelementet og hele overbevidstheden, og så under det totale underbevidsthedsområde, der er repræsenteret ved en åndelig struktur og en fysisk organisme. Men man kan også se på det hele under en anden synsvinkel, nemlig en synsvinkel, hvor det levende væsen kommer til syne som et treenigt princip, forstået på den måde, at der er et jeg. Og dette jeg har berøring med et felt af energi, som for jeget spiller rollen som dets skabe- og oplevelsesevne. Og jeget og energien til sammen muliggør så et produkt af deres samlede virksomhed, nemlig noget skabt. Og dette skabte, det er i allerførste omgang repræsenteret ved det, vi oplever, altså ved det, vi kalder livets oplevelse. Og i næste omgang er det repræsenteret ved den form, vi giver det, vi skaber udadtil, og den form, vi dybest set selv har, for den er vi også ved roden ansvarlig for selv, når det kommer til stykket. Den har vi også selv skabt os. Organ, talent, kerne. Ja, igen, vores talent, kerne opbygning. Og det vil jo især bekræfte sig, når man kommer ind på det åndelige plan, for eksempel efter døden, eller i de verdener, hvor man helt har forladt den fysiske verden, der er det helt klart for enhver, at den måde, et væsen fremtræder på og viser sig på, det er det selv skabt. Det gør det med sin viljeføring i øjeblikket, og opbygger så også via det en masse talentkerner hen ad vejen, som det kan drage i anvendelse i en mere og mere sofistikeret måde at opbygge sig selv på og fremtræde på, vise sig for de andre på. Mm. Ja, det er den måde forfængeligheden, så at sige, dyrkes i den åndelige verden, men vel at mærke i næste kærlighedens tjeneste. Ja, der var måske lige en det. Ja, det gør man nok ikke tilføje. Så det er ikke helt. Og det kan selvfølgelig være lidt svært for lytterne at forstå, at forfængelighed kan være næste kærlighed. Jo, det er jo, at hvis ønsket i det enkelte væsen er kærtegn de andre, så er det jo et ønske, der. Så vil det udvikle sig til, at det er et ønske om at kærtegne med hele sin sjæls fylde, og alt hvad den kan formå at præstere. Og dermed er det, at man gør noget ud af sig selv, jo primært af hensyn til de andre, og så giver det jo så også pote for en selv selvfølgelig. Sådan er livet jo så dejligt indrettet, at i det øjeblik, man dyrker de andre, så dyrker man samtidig sig selv på en måde, man kan være tjent med. Mm. Og så får man tilbage 10 folk, hvad man giver ud. Fordi man får jo alle de andres kærlighed også. Så er man kærlig mod 10 og får deres kærlighed tilbage, så får man jo 10 gange så meget tilbage, som man selv giver ud, ja. Som et væsen betragtet. Ja, var det ikke Martinus, der engang havde sagt, han forstod ikke, at folk ikke havde forstået, at det var virkelig overrenter, eller ja. Overrenter, tror jeg, ja. Han kaldte ja. Det, ja. Man fik tilbage. Ja. Når man smittede til en forsamling ja. På 100, ja. Så var der 70, der smittede igen. Ja. Det er jo overrenter, jo. Ja, 70%. Det er jo nemlig det. Og det er jo det livgivende princips taktik og filosofi og pointe. Det, der er pointen ved dette treenige princip, det er, at set under en synsvinkel, så taler vi om jeget som en ting, om det skabeevne som en anden ting, og det skabte som en tredje ting. Men som intuitionen ser af dette treenige princip, så er det i virkeligheden en eneste ting, men som bare har tre forskellige ansigter. Nemlig et ansigt, eller en kasket, der hedder jeget, en anden, der hedder skabeevnen, eller energien, det er et af det samme, ikke? Og så det tredje, der hedder det skabte, det vil sige formerne og alt det, som skaberprincippet mønter sig i. Jo, men der ligger logikken jo også i, at hvis ikke det var en evig, altså man kan sige en pyt i panden, ja. Så ville der jo heller ikke være oplevelse. Dybest set ikke noget. Det er den erkendelsesteoretiske konsekvens af det, hvis man går hen til bunds i det.
det er ikke uden videre til at gennemskue ud fra det, vi har sagt her, men det kan vi bare så nævne, at det er konsekvensen. Lige. Så når man spørger, hvad er liv, så svarer Martinus, det er træneprincip. Okay. Repræsenteret ved jeg, der har en skabeevne, og som ud af det frembringer noget skabt, som er det tager en livsoplevelse på den ene side, og det de andre kan opleve på den anden side. Jeg har sagt med sådan en ganske almindelig ord, vi oplever os selv. Ja, faktisk. Du sagde før, at netop på den åndelige plan, der kunne væsnerne, de kunne rigtig med deres viljeføring skabe nye kroppe og lignende. Du sagde også, at det var jo dybest set det, vi gjorde i den fysiske verden, fordi vi jo er et resultat af vores egne handlinger og tanker og tidligere erfaringer. Mange mennesker har jo en tanke om måske denne overbevidsthed som noget, der måske kan gribes ind i. Men hvem er det egentlig, der kan gribe ind i den her overbevidsthed, hvor alle vores talentkerner sidder? Der hvor vores organtalentkerner blandt andet sidder. Det der sidste ende skal sørge for, hvordan vi ser ud i næste liv. Ja, hvad vi kan. Og hvad vi kan. Ja, det er jo en vigtig side af sagen, som Martinus fremstiller, fordi han gør jo opmærksom på, at dette overbevidsthedsområde, altså modenergiområdet med skæbneelementet, det er et yderst privat område, forstået på den måde, at det kan ikke påvirkes udefra af andre væsener. Det kan kun påvirkes af jeget selv, som har rådighed over det. Og det er jo et udtryk for, at der er meget, meget dyb sandhed i det gamle ord, enhver er sin egen lykkesmed, men også sin egen ulykkesmed, fordi der kan jo også opbygges negative, altså uhensigtsmæssige anlæg, og dermed talentkerner i skæbneelementet. Og det er jo derfor, at der er grund til at kalde det et skæbneelement, fordi der opsamles resultatet af ens egne handlinger, hvad enten de er positive eller negative, hensigtsmæssige eller uhensigtsmæssige, og giver anledning til skæbne for en selv. Fordi skæbnen, det er jo i virkeligheden det, at man bliver præsenteret for facit af sine egne handlinger hele tiden på en eller anden måde. Men det er et område, som ikke kan påvirkes udefra af andre væsener. Og det er jo så det, der garanterer retfærdigheden i tilværelsen på den måde, at man kommer kun ud for virkninger af sine egne handlinger. Man kommer kun til at høste det, man selv sår. Ikke det, andre sår. Og det er jo meget vigtigt at gøre sig det klart, fordi som det ser ud i hverdagen, så er det jo altid de andre, der er årsag til ens ulykke især. Det er næsten altid en selv, man kan takke for det gode, man oplever, men når der er så det ubehagelige, at det er uheldigt, så er det jo de andre. Det er sagt med Sartres ord, helvede, det er de andre. Det er det absolut ikke. Martinus siger det jo lige tværtimod på den måde, at ingen kan i absolut forstand gøre uret, og ingen kan i absolut forstand gøres uret. Man er absolut selv sin egen lykkesmed og sin egen ulykkesmed. Fordi der, hvor det virkelig drejer sig om tingene på overbevidsthedsplanen, der har man kun selv indflydelse og adgang. Og netop det udtryk, som reinkarnationsprincippet jo er, det er jo et livgivende princip, der faktisk hjælper os over de problemstillinger. Jeg tænker her på, at det virkelig kan lade sig gøre at skifte organisme og komme en hurtigere ud af nogle problemstillinger, som man ellers ville slæbe rundt med. Ja, ikke mindst fordi det er jo indrettet så viseligt, at man kan normalt ikke huske det tidligere liv. Og det er jo en måde at lukke af for, fordi meget ofte ender livet jo med et ulykkeligt facit. Det gør det jo for masser af mennesker den dag i dag, og det har de jo også gjort i fortiden. Og set under den synsvinkel, så er det jo en lykke, at man ikke kan huske det tidligere liv, fordi der er masser af nederlag, man i så fald vil blive konfronteret med igen og igen og igen. Og når man tager i betragtning, at ofte så er netop nederlaget i det enkelte liv en årsag til, at det enkelte menneske bukker under, enten ved de ydre kræfters saboterende virkning ind på det, eller ved, at det slet er ret til livet af sig. Og hvis man tænker sig, at man kan huske fra liv til liv, så vil man jo være konfronteret med sine egne nederlag, det ene efter det andet. Og det er jo mere, end det enkelte menneske vil kunne bære i betragtning af, at et livs problemer kan være mere end nok at håndtere. At disse problemer så har deres baggrund og deres grundlag i de tidlige handlinger osv., det er en sag for sig. Det er jo den måde, vi bliver præsenteret for faciterne på af vores egne handlinger. Men det er også derigennem, at vi bliver bekendt med, hvordan virkede det, jeg gjorde på ham og på hende og på den og på det, hvordan virkede det på de pågældende, for det er det, man får tilbage. Sådan at man får lejlighed til at få erfaring for sig selv. Og det er jo igennem denne erfaringsopbygning, gennem det ene liv efter det andet, at der langsomt opbygges en erfaringsdannelse af en sådan art, at den på trods af, at man ikke direkte kan huske tingene, inde i sig selv føler modvilje mod at gøre dit og mod at gøre dat. Altså det, man kan kalde samvittigheder og sådan nogle ting.
Montaigne talte om det humane talent eller det humane anlæg og forklarede det som resultatet især af alle de lidelseserfaringer, det enkelte menneske havde været igennem. Og han forklarede jo, at dette humane anlæg, det ville efterhånden antage en sådan størrelsesorden, at det mere og mere ville gøre sig gældende i det enkelte menneskes hverdag, og specielt med hensyn til de dispositioner, det stod midt i fra tid til anden. Det ville gøre sig gældende på den måde, at disse dispositioner mere og mere antog karakter af hensyn over for dem, de var rettet imod, som om det var en selv, de var rettet imod. Og det er det, der vil blive det egentlige facit af denne talentkerneopbygning, vi taler her. Det er, at man behandler andre, som man gerne selv vil behandle, simpelthen fordi man oplever de andre, som om det var en selv. Og det er den yderste konsekvens af den talentkerneopbygning, som alle lidelseserfaringerne medfører. Og for nu at vende tilbage til udgangspositionen i alt det her, så er jo det, man oplever, altså selve livet, det er jo i virkeligheden jeget, der bekræfter sig selv. Det er det, ja. Og derfor er det jo egentlig sig selv, man oplever. Man kan ikke opleve andet end sig selv. Hvor sandt det ene er, så er det måske lige hårdt nok at slutte udsendelsen så barsk, så kunne du bløde den lidt op? Ja, altså kun på den måde, at jeg kan jo henvise til, at hvis vi tænker nærmere efter og tænker på det, vi oplever, så ved vi jo, at det er et resultat af vores egne sansers virksomhed. Det, jeg ser, det er et resultat af mine øjne og hele synsfunktionens processer. Og det, jeg hører tilsvarende, hvad min høresans giver mig, og min høresans, det er jo utryggelig en del af mig. Og det at høre er et resultat af høresansen. Altså er det at høre, det er en måde at opleve sig selv på. Nemlig det ens høresans producerer. Det at se, det er en måde at opleve sig selv på. Nemlig det ens synsans producerer. Og det er jo en del af en selv, og sådan fremdeles. Og det er på den måde, at alt hvad man oplever, dybest set er et møde med en selv. Og i relation til vores sidste udsendelse, hvor vi jo underbyggede det, at det er et møde med en selv, så var vi jo ikke bare et møde med en selv ud fra den oplevelse, man har lige nu, eller den erfaring, man har lige nu, men jo langt mere en fantastisk resonans fra multimillioner år det tilbage. Jo, det er jo samtidig et møde med ens egen evige fortid, for det er jo den, der muliggør, at man kan opleve noget som helst i øjeblikket. Altså de store resonanser i de spiralkredsløb, der er gennemgået for længst. Akkurat. Og her må jeg så igen bede lytteren, som eventuelt synes, det lyder tåget om mig, vende tilbage og måske høre den foregående udsendelse. Eller selvfølgelig vende tilbage til, at alt det, som sker i hele den her udsendelsesrække, ja, der vil vi jo vende tilbage til de værker, som er skrevet Per Brug Jensen, altså blandt andet X-værket, hvor man kan studere de her ting, eller Martinus' egne værker, Livets Bog. Men vi skal nok i den sidste udsendelse lave en gennemgribende litteraturhenvisning, hvor vi også snakker lidt om de enkelte bøger. Det er tid at slutte denne måske lidt vanskelige udsendelse, hvor vi har gennemgået en masse til tider abstrakte begreber. Et selvportræt. Ja, et portræt af os selv. Vi kan da så love, at det næste program, som bliver om den åndelige verden, og det her i næste uge, ja, det vil straks være lidt nemmere tilgængeligt. Blandt andet jo, fordi vi har været noget igennem de åndelige verdener, men denne gang kigger vi lidt nærmere på, hvad der egentlig sker, hvordan vi selv oplever det, og sætter lidt relation til de andre oplevelser, som andre måtte have haft af den åndelige verden. Så vi siger pænt tak til Per Brug Jensen for denne her gang, og jeg siger også selv tak og på gensyn.